Goddag og velkommen til det muntre køkken. Hej Flemming. Ja, goddag. Jeg hedder Mogens. Ja, i dag skal vi så lave kokkens gryret her. Vi skal have noget løg. Giver du skære det, som vi har aftalt? Ja. Fordi han ikke er særlig god i dag, kan du vise lige hånden der? Lige her. Her. Han har fået fingrene i klemmen i den her maskine. Så skal vi have noget rødvin. Den gode slag. Ikke for meget, for det er min mor, der betaler. Så du rødkål her. Nå. Lidt smag gør jo ingenting. Det var rødkål her, vi fik i. Hvor det. Der skal have noget organer. Sådan. Og når man blinder. Det smager. Nej, min cigaret. Sådan. Der er sennep. Sådan der. Og mayonnaise her. Manu, ja. Det er sådan, som vi siger oppe på Fyn. På bundjysk. Og så skal vi have blinder. Og det vigtige, når vi blinder, det er, at man ikke får cola på sig. Det er, at det er vigtigt, når man blinder, at man ikke skal gøre noget. Det er vigtigt, når man blinder, at man ikke må gøre sådan. Ja, fordi ellers kan man nemlig risikere at dø af det. Ja tak. Det smager godt. Smager fint, sagde jeg. Vel.